Er du en af dem, der shopper med eller kokain i lukkede Facebook-grupper eller ved at sende en snap, så kan det godt være, at politiet kigger dig over skulderen. En stigende del af handlen med stoffer er nemlig rykket ind på sociale medier som Facebook, Instagram, Snapchat og krypteringsappen Weed. Derfor har politiet også rykket en del af sin efterforskning derhen, fortæller Michael Kjeldgaard, chef for Nationalt Efterforskningscenter hos Rigspolitiet. Stoffer i Danmark hver tiende unge mellem 16 og 24 år har prøvet at tage andre illegale stoffer end hash. Det er den aldersgruppe med det største forbrug af stoffer. 6% af de unge i gruppen har et aktuelt forbrug. Det er en stigning fra 2013, hvor kun 4% brugte andre stoffer end hash. Kokain, ecstasy, med det aktive stof MDMA og amfetamin er de mest udbredte stoffer i Danmark. Renheden af alle tre stoffer er stigende, og fordi der kan være store udfald i renhed, stiger risikoen for forgiftning, når en bruger pludselig står med et stærkere stof end sædvanligt. Kilde: Narkosituationen i Danmark 2017, Sundhedsstyrelsen. Ingen kan regne med at være alene de steder, hvor der sælges narkotika online, siger han. Politiet har ansat nye folk, som har andre kompetencer end den normale politikompetence, der allerede findes hos ordensmagten. Det er alt lige fra journalister til folk med akademiske baggrunde, vi har ansat, som har stor indsigt i internettet, og hvordan det virker. Blandt andet hvordan vi kan være til stede på nettet og afdække de her grupper, som udbyder narkotika via sociale medier, siger Michael Kjeldgaard. Læs også, unge om hårde stoffer på sociale medier, de er nemme at få fat i samarbejder med Facebook. De fleste handler starter på Facebook i flygtigt eksisterende grupper, som, inden de bliver fundet og lukket af Facebooks sikkerhedshold, fungerer som mødested for købere og sælgere. Mellem politiet og den amerikanske mediegigant finder der allerede et samarbejde sted, fortæller Michael Kjeldgaard. Vi har et glimrende samarbejde med blandt andre Facebook, og det agter vi at udbygge, siger han og tilføjer, at det stadig er besværligt at få oplysninger om brugerne fra Facebook, da politiet skal sende internationale retsanmodninger, fordi Facebook er juridisk forankret i USA. Det er en lidt tung forretningsgang, men det forsøger vi at gøre mere smidigt i samarbejde med Facebook. Vi er udfordret af, at noget af handlene er flyttet ind på de sociale medier, og at de konkrete handler foregår på tjenester, hvor der er kryptering på. Læs også, narkosalget florerer på det normale internet. Krypterede apps er en udfordring, når kontakten mellem pusher og køber er blevet etableret på Facebook. Sker der ofte det, at detaljerne om stofhandlen rykker over til krypterede apps som Snapchat og Weed. Facebook gemmer nemlig beskeder og vil gerne samarbejde med politiet, mens særligt Weed slår sig op på en stærk kryptering og lokalt opbevaret data, som politi og myndigheder aldrig vil kunne få fat i. Michael Kjeldgaard medgiver, at de krypterede apps gør politiets arbejde sværere. Vi er udfordret af, at noget af handlene er flyttet ind på de sociale medier, og at de konkrete handler foregår på tjenester, hvor der er kryptering på. Det er ting, som vi er i stand til at arbejde med, også i politiet, men det er klart, at det giver os ekstra udfordringer. Læs også, hvad koster kokain, og hvad gør det ved næsen? I har spurgt Google, en misbrugsekspert svarer flere potentielle købere er noget af den ulovlige stofhandel er flyttet fra gaden til sociale medier har umiddelbart to konsekvenser ifølge Jakob Demand, der forsker i unge og stoffer på Sociologisk Institut ved Københavns Universitet. Handlen på sociale medier gør,
at pusherne kan nå ud til nogle købere, som ellers ikke havde tænkt sig at prøve stofferne. En anden konsekvens er også, at de sociale medier gør specifikke stoffer mere tilgængelige. Det vil sige, at der så at sige er mere at vælge imellem, og det kan gøre, at køberne prøver andre stoffer, som de ellers ikke havde tænkt sig at prøve, siger han.